Hej og velkommen til studiet her i Randers. Jeg er Mike'sen, og jeg kommer også fra Randers, og her har vi Mogens Toft fra Universitetet i Aarhus. Er det rigtigt? Nemlig, det er korrekt. I dag skal vi tale om diktatur, og hvad er det egentlig? Det er en styreform, hvor det er enten en enkelt person eller en gruppe, som styrer alt, og den pågældende borger i landene, de har så ikke nogen rettigheder mellem dem. Men hvad så er det negative ved det? Det er så blandt andet, at borgerne ikke har nogen rettigheder i det pågældende land. Og så er styret fuld kontrol over alle medier og ressourcer, og de censurerer alt med noget negativ indflydelse på styret. Men hvad sker der så, hvis man ikke følger diktaturens beslutninger? For eksempel i Nordkorea, så bliver man straffet i form af fængsel eller lignende. Man bliver sendt for eksempel i en fangelejr i op til 3 generationer senere. Det vil sige, at hvis man bliver taget, så vil dine børns børn komme i og stadig være i fængsel. Det er ikke så godt. Det er det ikke. Men nu når vi taler om diktatur, hvordan er det så en diktator, han bliver valgt? Eller hun bliver valgt? De fleste diktatorer, de indfører diktatur uden loven. Det sker for eksempel ved militærets hjælp, for når man har militærets magt, så er det meget svært at modsige en, fordi så laver det bare kaos og masser af vold. Det er rigtigt. Ja. Det der sker nu, det er, at vi er på vej væk. Fordi vi har tekniske problemer, der kommer med ud og sagde, at vi skulle flytte os. Det er ikke godt. Ja, så det vi er på vej ind til nu, det er et studie. Det er et studie. Ja, det ved vi ikke, finde ud af det. Vi vender tilbage om 5 minutter. Hej, ses. Ja, hej, velkommen tilbage i studiet. I dag skal vi tale om demokrati. Og hvad er det egentlig? Først vil jeg lige præsentere mig selv. Jeg hedder Mogens Toft. Jeg hedder Lars Persson. Og jeg hedder Mike Mike'sen fra Randers. Nemlig, jeg sad i går og så TV2 News med Mona Christiansen på TV2. Så noget jeg undrer mig over. Jeg hørte ordene demokrati og det danske samfund. Hvad er demokrati? Nej, er du helt væk, eller noget? Ja, det er helt prøv at høre her. Demokrati, det er en lov, vi har i Danmark. En lov, der fortæller, hvad alle indvandrere skal indordne sig efter. Fuck, hvor er det fedt, mand. Altså, nej. Det er slet ikke sådan, det er. I Danmark og Tyskland og i Sverige, vores naboland, faktisk har vi demokrati. Det betyder, at vi skal stemme om tingene i flertal for at få for eksempel en lov vedtaget. Vi har en statsminister i Danmark, som er valgt af flertallet i Danmark. Og ja. Nej, hvor er det bare dumt, mand. Og kæft, hvor er det dumt, mand. Er det for Randers, eller er det for helvede dumt, mand? Jamen, prøv at høre. Det er den idiot, han prøver at sige. Altså, det er jo, han kan bare slet ikke se fordelen i at have en høj skat, hvor alle de er lige. Det vil sige, at der er gratis skolegang og gratis sundhedspleje. Ja. Nej. Hvor er den eneste måde, vi kommer videre i landet? Det er højere konkurrence på arbejdsmarkedet. Hvordan får vi så det? Ja, det vil sige, at der skal være lavere skat, og derfor vil der komme flere nyopstartede virksomheder. Men spil lidt. Vi siger velkommen til Mike'sen fra Randers, og så har vi her Mogens Toft. Hvor kommer du fra? Vi vil snakke lidt. Hvor kommer du fra? Jeg ved det. Jeg kommer fra Universitetet Aarhus. Han er klog. Vi vil snakke lidt om anarki. Anarki er jo en ret speciel styreform. Vi kan i lande med anarki er der ingen form for styring i landet. Ingen har faktisk magt over andre. Og i et anarkistisk samfund vil der slet ikke være tale om nogen leder, faktisk. Da man i det anarkistiske samfund er på lige fod med alle andre. Ja, det er også sådan, at alle mennesker de skal selv styre deres liv. Der er ikke nogen, der kan bestemme over dem. Altså, hvis et problem opstår, vil det op til personen selv at finde en løsning på problemet. For eksempel i mange store byer som København, vil man kunne finde anarkistiske grupper, som for eksempel er imod regeringen, eller som ikke er enige i visse ting i samfundet. Hvad kunne det være? Ja, det tager jeg også. Det er i Danmark, så kan man sammenligne med Christiania, med anarki. Det lever altså eget lille samfund, en lille gruppe mennesker, hvor ingen har sådan rigtig magt over andre. Nej, det er rigtigt. Et anarkistisk samfund betegnes som et ustabilt samfund, men det er det menes, der er styret i landet er brudt sammen, og alt er præget af forvirring og
lovløshed. Jo, men altså prøv at høre, man kan også sige det med det Christiane, som du sagde før. De siger jo, at de vil være for sig selv. De vil ikke være en del af samfundet. Ja. De vil være Men stadig en fristad. En fristad. Men stadig, så vil de at få kontanthjælp, og jeg ved ikke hvad. Så er det en del af samfundet, eller er det ikke en del af samfundet? Jeg ved ikke, de vil bare gerne have en masse på det danske Så prøv samfund. at høre, det tager vi op i næste episode af... Vi ses! Ses derude. Ses næste uge. Hej alle sammen, velkommen til studiet. Velkommen tilbage. Hej! Det er ikke meget, det er sådan. Hej! Hej, velkommen tilbage til studiet, og vi er i gang med 18 afsnit af det her Ja, hej, og velkommen tilbage i studiet her. Der er tekniske problemer. Det der sker nu, det er, at der er tekniske problemer. Nu vi går nu. Nu går vi. Walk down the same road, but you be there by my side, standing strong as the waves roll over, and the nights are long.